Er det en campingvogn? Nej. Hvad gør du? Det er huset, der ligger helt i stykker. Og alle maskinerne er rivet det ned, fordi der er smadret vinduedør. Og der er hul i taget og hul i muren. Så er det jo saneringsmål. Og der hænger en bjælke her med et vindue i. Det var et spejl. Det hænger derude. Nej. Jeg ved ikke, det er lidt. Det er meget dårligt. Og nu tegner jeg huset. Og du tager sådan en lille fin gravemaskine. Nej, giv mig lige den der tus. Nå, så får du den. Og maskinerne river stadig huset nu. Og nu skal du se huset igen. Du kan ikke bygge det op igen. Det gør de heller ikke. De bygger det i huset op igen.